Sabine igen fra Carter. Det er min anden videoblog. Jeg er hos Mark Tings Animal Hope and Wellness Foundation. Og her ligger Abby og sover. Hun er faktisk en rescue her fra Los Angeles. Hun har fået opereret benet her, fordi hun blev fundet med et fuldstændig åbent benbrud, så det er fjernet. Men hun har det rigtig godt og fuld af energi. Og så ligger jeg her med nogle af de andre små hunde. De er også reddet fra Asien. De ligger og putter og sover. Og herover har vi Peanut. Jeg kan huske Peanut fra sidste video. Han havde krave på, fordi han var lige blevet opereret og har også fået fjernet et ben. Hej Peanut! Hey! Og som I kan se her, så er stenene også vokset fint sammen. Han skal bare til at lære at gå på 3 ben nu. Han er rigtig fin. Hej Peanut! Hej! Hej! Videoen her er et sammendrag af de sidste par gange, jeg har været op hos Animal Hope and Wellness. Og som I kan se, så har jeg også mulighed for at gå med Peanut. Han har brug for masser af pauser, når han går, fordi han simpelthen skal til at træne det bagben op, han nu engang har. Men det har været en fornøjelse at se. Og så har jeg gået med et par andre hunde, og det er ret interessant at opleve, at mange af dem faktisk virker meget bekendte med at gå tur. Så det er jo et tydeligt bevis på, at de højst sandsynligt er stjålne husdyr over i Kina, som er et kæmpe problem. Og som på grund af det er en af de store kampagner, Mark Ting også starter, han er taget afsted over til Asien nu, at mikrochippe 100.000 hunde over i Kina, som man har mulighed for at kan bevise, at hundene faktisk er stjålet. For man har brug for alle de beviser, man kan for at prøve at lukke den her industri, der den er så inkorporeret i selve kulturen derovre. Og som I også kan se, så er det fantastisk, når de leger sammen, hundene, og de har bare fået en chance for et bedre og et nyt liv her i USA. Men det kan lige så godt være i Danmark, det kan lige så godt være i andre steder i Europa, eller det kan lige så godt være i England. Om ikke andet, så har de bare mulighed for at få et nyt liv. En anden ting, som Mark Ting han også gør, det er, som du måske kan se på vores Facebook-side, Carlas side, han er i Korea lige nu, og han har været med til at faktisk lukke en af de største kød, eller hvad skal man sige, dyremarkeder, der hedder Gumbo Meat Market, som har eksisteret i over 100 år, og der slagter man både kyllinger og ænder og hunde og katte, og han har simpelthen mødtes med dem, der står for markedet, og det er helt utroligt historisk, at han har lavet et samarbejde med dem om virkeligheden at lukke markedet. Det vil sige at gå ind og finde ud af muligheder, som de kan få indtjeninger på, i stedet for at have hundekødsindustrien kørende og slagte dyr. Og der er rigtig mange, der har henvendt sig til dem før, og de har aldrig været villige til det, men den måde, som Animal Hope and Wellness Foundation har gjort det, er, at de siger, at vi vil gerne hjælpe jer med at finde en ny levevej. Så det er helt fantastisk historisk, og det er sket her i går. Vi høres ved næste gang, jeg kommer med en video. Skriv endelig spørgsmål, hvis I har det, og ellers så pas på jer selv.